har lavet nogle flere ting, som jeg prøver at vise dig lidt dårligt sådan. Jeg har først lavet en seng til den. Så har jeg lavet en brændeovn, hvor jeg tager en lysskål ind. Så ligner der lidt ind. Så har jeg lavet 2 skåle. Så har jeg lavet de her 2 lidt dybe, så jeg har dem ikke helt dybe. Og en lille en. Så har jeg prøvet at tage ske, men nej, det virker ikke. Til en lille bitte skål-agtigt. Og så en lille glas. Og så henter jeg lige nogle andre ting. Så nu skal jeg lige snakke med Olivia. Jeg siger, at jeg kan få farve. Hvad? Jeg siger, at jeg kan få farve. Ja. Jeg er min lille hister. Ja, der er farve. Men det er den første træt. Så er den her. Så er farven på nu herinde. Det er ikke nu. Åbner lidt guld og lidt vand. Så er den her på det. Jeg vil putte nogle bær i. Og så har jeg nogle møbler, jeg lige var nede at hente. Ja. Hun har jo lavet sådan nogle ting, og jeg har også lavet sådan nogle her. Bare i blå. Og det her farve, det skal jeg så også lave. Det er fordi, vi er i gang med at lave sådan noget til nis. Hvis jeg har nis, der måske ikke at bruge herhjemme. Og evigt. Og så har vi den lavet sådan møbler. Men, og så har vi lavet ler. Sådan det her. Har vi så sådan her. Den også har jeg viset. Den her. Det er sådan. Og så til nissen. Så kommer jeg igen. Og blokken. Ja, jeg sagde, at vi vil have nissen Freja. Hun vil lave nogle ting til mig. Her der har jeg nogle møbler. Og så derfor har jeg også lavet nogle ting til hende. Ja. Og det er noget med. Ja. Jeg tager det til. Hvor var vi det? Ja. Det er noget med, at Lise skal have en juvel under den trobod. Og det er også det samme som en krystal. Så jeg har taget den her lille krystal. Jeg har nogle møbler, jeg lige vil vise jer. Først har jeg den her lille skab, jeg har malet i dag. Mega cute, synes jeg selv. Jeg ved ikke, hvad I synes. Har jeg en sofa her, der er lige spildt en plet. Men det kan jeg ikke gøre for. Så et lille bord. Nej. En stol. Og et bord her. Så er der et skab. Det er fordi, det der mening, det er at sætte sig sådan sammen. Der. Så er der et skab her. Og det er fordi, det har været pink, som man nok kan se. Måske ikke helt kan se det. Så derfor har jeg malet det rødt, der hvor der har været pink. En lille netlampe. Og hvis I ikke lige har forstået, hvad det er til, hvis I ikke har set min video derinde. Det er ikke en YouTube-video, men det er en short-video, så har jeg ære med at lave et nissehus, og så vil jeg prøve at lokke en nisse til at komme. Jeg har også en jul her. Ja. Og så har jeg lavet 3 puder. Så der skal ligge en 2 lille og så en stor her. Sådan her. Til den der næse. Og så skal den ligge i den her med nogle hø i. Her har jeg nogle sæt tøj. Stop. Der mangler sgu en trøje.
Jeg har de her røde bukser. Og så den her lille trøje til, eller man kan selv bestemme. Men sådan der. Så har jeg et par bukser. Sorte. Og de her bukser. Og så får jeg noget af min veninde Freja. Hvis jeg har lukket øjnene, fordi der er meget sol. Så får jeg noget sengetøj og sådan noget. Og så får jeg også noget tøj, hun selv har syet. Så er der den her lille bitte julekrans, der skal hænge på væggen. Nej, døren har det. Ja. Og den skal jeg pynte lidt mere, som om der er sådan nogle røde blomster på, eller bare hjemme med blomster. Så det var det der nissenår, jeg har. Vi kan lige prøve at finde nogle frøer. Jeg tager lidt med. Altså, vi vil flytte nissen ind, men vi ved ikke, hvor den skal stå hen. Måske skal den stå om på. Nej, skal lege. Hun ved ikke noget går. Lad os nævne noget. Og jeg vil bygge sådan et paphus. Og så skal jeg væggen af, så sætte den op på taget, og så lave sådan, så man kan se huset. Men nu har jeg den her lille bitte glimter i, jeg vil sætte her på. Sådan, klippe nogle stykker, og så sætte den i. Nu skal vi have den der saks. Sorry for lyset. Jeg sidder ved sådan en kræb. Hvor flytter den hen? Her. Jeg sidder ved sådan en kræbord. De der er også. Hold kæft. Ej, det må man ikke sige. Og så er der et vindue lige der. Så solen den står lige ind i mine øjne. Så er det tæppet på. Nej. Og jeg tror bare, at det er udstået. Så jeg flytter sådan 4 af dem her ud. Så jeg vil sætte i den her krans, men det er lidt svært. Og så i. Sådan der. Og hvad skal vi lave? Ja, Mor, vi kommer. jeg hylder mig lige så meget. Du er Fred. Vi kommer, jeg skal lige sætte dem her i. Det er lidt svært. Jeg tænker, jeg laver sådan en lille bitte short video, sådan en lille TikTok-video i min kanal, hvor det er, jeg viser, når jeg sætter den i. Fordi det her, det er ret svært at sætte i. Så det viser jeg så lige på sådan en Mor, jeg gider at tage de der perler. Så se lige den. Se til mig, Sivile. Farvel.